Sådan bruger I Synk Julen ind. Start med at vælge familiens sangchef, som opretter en gruppe. Derefter trykker alle andre rundt om træet, deltag i gruppe, og indtaster den 6-cifrede kode fra sangchefens telefon. Inden I starter sangene, har sangchefen mulighed for at vælge, om I skal synge alle vers eller blot første og sidste. Når alle er klar, starter sangchefen en sang. Skulle nogen i familien have brug for større skrift, så tryk på knappen i øverste højre hjørne. Rigtig god fornøjelse og glædelig jul ønskes I af Flying Tiger Copenhagen.